kære ven til. I dag vil jeg dele et budskab om håb, kærlighed og evigt liv. Bibelen siger i Johannes 3:16, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Dette er den største nyhed, du nogensinde kan høre. Gud elsker dig ubetinget og ønsker at give dig evigt liv gennem Jesus Kristus. Men hvordan modtager man denne frelse? Paulus fortæller os i Romerne 10:9, hvis du derfor med dit mund bekendelser, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud oprejste ham fra de døde, da skal du blive frelst. Det betyder, at frelse ikke kommer gennem vores gode gerninger, men gennem tro, at åbne dit hjerte for Jesus og bekende ham som Herre. I dag kan du træde ind i et nyt liv. Du kan lade Jesus rense dig fra synd, give dig fred i hjertet og fylde dig med hans kærlighed. Det kræver kun ét skridt. Tro. Sig med mig i dit hjerte, Jesus, jeg bekender dig som min Herre. Jeg tror, at du døde for mine synder og opstod igen. Tak fordi du frelser mig. Amen. Når du gør dette, er du ikke længere bundet af frygt, skyld eller fortvivlelse. Du er et Guds barn, elsket, tilgivet og fri. Del denne nyhed med andre og lev dit liv fyldt med håb og glæde. Jesus venter på dig. Tag imod hans frelse i dag.